Hej hej, jeg hedder Charlotte K. og velkommen til. Du har jo fundet ind i den her gruppe her, fordi du rigtig gerne vil blive klogere på alt det her med, med indtagninger og udtagninger i strik. Og det her det er jo en gratis pop-up gruppe, som der er gratis frem til og med den 11. september 2020. Og herefter så bliver gruppen arkiveret, men frem til den 11. september 2020, der kan man være medlem herinde, og man kan prøve af, hvordan det ligesom er at være medlem i min medlemsgruppe på sådan en mikroniveau. Hvad hedder det? I dag der skal vi jo se lidt på det med indtagningerne. Og jeg er gået live nu her lige inden, og det gør jeg også altid i min medlemsgruppe. Hej Pernille. Jeg går altid live lige et øjeblik inden, men jeg går ikke i gang med noget af det vigtige, før at klokken ligesom er blevet halv. Så det er bare for at være sikker på, at det hele det virker, fordi det er jo Facebook. Og en gang imellem, så virker teknikken ikke, og det værste, vi har prøvet i medlemsgruppen, det er faktisk, at vi måtte gå over og lave en YouTube-video i stedet for. Og det skal jeg helt så sige, det var mega grænseoverskridende, for det kan godt være, at jeg har været på YouTube siden 2007, og jeg har mega mange videoer på YouTube. Men, altså, undskyld sproget, hold nu kæft, det var grænseoverskridende, for jeg har aldrig prøvet at gå live skjult. Jeg har aldrig prøvet at gå live på YouTube, jeg har aldrig prøvet at gå live skjult, så der var lige sådan lidt, gruppen er jo god. Hej Alice og hej Lone. Velkommen til. Det her det er den femte medlemsklub, jeg starter lige om lidt. Og den her gratis pop-up-uge her, det er jo, eller gratis pop-up-uge, den hedder en gratis pop-up-uge, fordi i den første uge, der får man ligesom hver dag et nyt kompendie i hverdagen. Altså det er fem kompendier, man får i alt fra mandag til fredag, og jeg er live to gange. Efterfølgende, så vil jeg være live cirka en gang i ugen, frem til at vi lukker ned, med lidt ekstra tips og tricks, og spørger, og hvor jeg også ligesom vil svare på nogle af de spørgsmål, der popper op i gruppen, som der er nye. Hej Anne, og Anne, se lige, og Pernille, der er kommentarer på skærmen. I har jo lige været med i en gruppe, hvor der ikke var nogen kommentarer, så det er fedt. Hej Charlotte, velkommen til. Ja, nu skal vi i gang. Nu skal det handle lidt om, og jeg har sådan en række små sedler her med spørgsmål, som jeg har været inde og plukke ud inden fra gruppen af, som jeg rigtig gerne vil svare på. Nogle af dem svarer jeg på, mens kameraet vender den her vej, og andre, der vender jeg kameraet og viser jeg en teknik. Der er rigtig mange, der skriver, at det her det er den, jeg vil svare på allerførst. Jeg havde lagt den i rækkefølge. Det bliver aldrig rigtig usynligt for mig, eller min ene maske bliver mere tydelig end den anden. Når jeg tager ind jævn fordel på omgangen, så kan man altid se der, hvor jeg har taget ind. Så hej Elisabeth, velkommen til. Så vil jeg starte med at sige, der er ingenting, man gør i strik, som der er 100% usynlig. Men det vi sigter efter, det er at få det pæneste resultat, som vi kan få. Og der skal hele tiden nye teknikker og nye udviklinger inden for strik, så der vil altid komme sådan nye forbedringer. For I kan jo se videoen, jeg lavede for eksempel med LLS, den med det pink garn. Den er faktisk ret gammel. Jeg tror, den er 4-5 år gammel. Og så kom der her, jeg tror det var sidste år, måske 2018, start 2019, tænker jeg det er, hvis jeg lige husker korrekt, kom Patty Lyons med den der ny forbedrede LLS. Og hun har jo bare ligesom eksperimenteret med det og fundet en bedre måde at strikke masken på. Og det er det, der sker hele tiden. Og det er også derfor, at YouTube og generelt strikkekurser og sådan noget, det er så mega fedt. Så, men der er aldrig noget, der er usynligt, men vi stræber efter at få det bedst mulige resultat. Men for eksempel det der med de der indtagninger, der, at den bliver forbedret, og der er nogen, der finder på, men kan den ikke gøres bedre? Fordi hvornår er det tingene, de kan gøres bedre? Det er, når vi kigger på vores strikketøj, så det her, det er jeg ikke helt tilfreds med. Det må kunne gøres anderledes. Altså, det må kunne gøres anderledes. Og det er rigtig mange af jer snakker om. Det er jo den der lidt store maske, der kan komme. Og nu viser jeg lige en her, hvor den er sådan lidt gal, ikke? Den her. Jeg har lavet sådan nogle lidt store prøver her, for det bliver tydeligt at se. Her, der har jeg brugt drejet ret sammen. Og så prøv lige at se her. Her. Der har jeg, og lige en maske her, der er blevet reddet lidt i af min kuglepen. Her der har jeg to LLS ved siden af, hvor det er, man ligesom kan se, det er jo en meget finere
streg end den her, hvor der er alle mulige, der buler ud. Så og når man strikker rundt, eller også når man strikker frem og tilbage på pinden her, for nogle er så er det ligesom om, at den der venstre drejede indtagning der, den højre drejede to ret sammen, den er pæn, den er fin, den er helt okay, der skal ikke gøres noget, den behøver man ikke at forbedre, det er nok også derfor, der kun er ligesom en måde at gøre den på, ikke? Det er jo fordi, vi er tilfredse med den, men den der venstre drejede indtagning, den er der altså nogle stykker af overtræksindtagninger, man kan tage ret løs af, man kan tage vrang løs af, man kan strikke den næste maske ret og så videre. Men den anden, den arbejder vi med. Og et trick, jeg vil vise om lidt, når jeg vender kameraet, det er, hvad man kan gøre på hver anden pind. Nu viser jeg det rundt, men man kan også gøre det, når man strikker frem og tilbage. Jeg viser det rundt, fordi problemet er oftest, i det meste garn, størst, når man strikker rundt. Hvor man ligesom strikker den samme maskedefinition hele tiden. For jeg ved jo godt, når vi strikker frem og tilbage på pinden, så vores vrangmaske er lidt anderledes end vores retmaske, og vi får ligesom de der små streger, det gør langt de fleste, og nogen får rigtig meget forskel, så bliver det sådan ligesom ujævn glat strik, men rigtig mange, de får bare sådan en lille smule, hvor de godt ved, at de har en anden strikkefasthed i højden, når de strikker frem og tilbage, end når de strikker rundt. Der er problematikken ikke så stor. Problematikken nemlig er rigtig stor der, hvor der vi ligesom strikker rundt og rundt og rundt og rundt, og det hele bare er ens. Der har jeg et tip til, hvad vi kan gøre, og jeg har flere tip, og dem viser jeg her, når jeg drejer rundt. Men ja, det bliver aldrig usynligt. Så er det ansvaret på. Så siger Britta her. Det er ikke alle, jeg har fået skrevet navn det, men den her, den fik jeg. Særligt, når hun skal strikke rundt det der med at fordele, så står der måske en opskrift. Lav 5 indtagninger på jævnt fordel på omgangen. Hvad så? Hvordan gør man lige det? Hvordan fordeler man bedst muligt jævnt fordel? Altså, man kan gøre det lidt på slum. Det gør jeg selv. Jeg er en slummer uden lige. Jeg kan godt lide at gøre tingene på slum. Og så retter jeg lidt op, hvis jeg ikke synes, det bliver så pænt. Men der findes en app til telefonen, der hedder Knit Evenly. Og den er altså rigtig god, for der går man ind, man taster, hvor mange masker man har på pinden, og hvor mange masker skal væk. Og så skriver den jo for eksempel, strik 4, strik 2 masker sammen, strik 6, strik 2 masker sammen, strik 4 gange, og så strik 4 igen, og strik 2 ret sammen, og strik 6 igen, og strik 2 ret sammen. Det er et eksempel helt ud af det blå. Det er slet ikke sikkert, at lige går op i at tage 5 masker jævnt fordelt ind på 50. Men det er en rigtig god måde at gøre det på. Man kan selvfølgelig også bare bruge sin lommeregner og dividere. Men så har jeg det i hvert fald sådan, hvad er det nu, man skal? Hvad er det nu, man skal? Så synes jeg sådan en app der, når den nu lige kan gøre det for en, så er det meget lettere. Så den hedder Knit Evenly, og jeg går ind i modul nummer 1. Og der ligger jeg et link til den her, når vi er færdige med at være live. Så. Og Gitte, hun vil også godt undgå de der lidt store masker. Og der vil jeg sige, der handler det om at få fundet den indtagning, man allerbedst kan lide, der man synes, der giver de mindste masker. Og så når man har strikket sin indtagning, man har strikket en maske, og så ved den næste maske, man skal strikke, lige inden man går i gang med at strikke den, så strammer man lige en lille smule op i strikkegarnet, så kan man gøre det lidt mindre. Og så handler det også om, hvordan man får manipuleret sine masker, når det er, at man skal strikke rundt. Så nu er det tid til, at vi vender. Jeg strikker rundt med Magic Loop. Det skal I ikke tænke så meget over. Men se, jeg har jo min venstre drejet indtagning herover. Og jeg synes ligesom, at den hakker lidt, når jeg laver den. Hvis jeg nu lige gør sådan her, så kan I se, at jeg synes, at den hakker lidt. Kan jeg gøre det bedre? Og prøv nu at se her. Og jeg har kun lavet venstre drejet indtænding, for jeg synes ikke, det er nødvendigt at tage den højre drejet med, altså to ret sammen, fordi det er bare... Ja, den er for nem. Og Maja, hun skriver, hej fra Indien. Hej Maja. Hvad er klokken i Indien nu? Prøv at se her. Jeg strikker hen til den. Og det jeg så gør, jeg strikker mindst muligt manipulation i min maske. For allerede ved, at jeg strikker mindst mulig manipulation, så får jeg ikke reddet for meget i min maske. Jeg strammer lige til her, inden jeg strikker den, strammer jeg lige lidt op i mit strikkegarn bare. Og så laver jeg en ny forbedret LLS, altså jeg strikker ind i første maske, som om jeg vil strikke den ret, og ind i næste maske, som om jeg vil strikke den vrang. Prøv at se, nu glæder den ene af pinden. Det gør ikke noget. Jeg trækker den bare lige over nu her, lige så forsigtigt. Og I er lidt foran, så på lørdag bliver det svært. Ja, det kan jeg godt se.
og så strikker jeg en ret. Og se her, når jeg strikker den her ret her, så strammer jeg lige op. Jeg får selvfølgelig ikke strammet op i masken nedenunder, for den er på anden pind. Og garnet her, vi strikker rundt i sådan en spiral, så garnet her nedenunder, det kan jeg aldrig stramme op, fordi det skal jo strammes op hele vejen rundt, før jeg overhovedet når hertil. Men jeg kan stramme min maske op der. Sådan der, jeg viser det lige en gang til. Og det er jo fordelen med Magic Loop, så har vi det hele liggende her igen. Sådan der. Og Anne-Grethe siger hej for Nordjylland. Hej Anne-Grethe, velkommen til. Sådan, så går vi lige herhen. Når jeg er live i min almindelige medlemsgruppe, jeg har strikket Magic Loop, jeg strammer lige lidt op for ikke at få en løs maske. Når vi er live i, i Magic Loopen, når vi er live i min online medlemsgruppe, så er det nogenlunde sådan her, det foregår. Der er blevet stillet nogle spørgsmål på forhånd, og jeg går ind og svarer på dem live. Jeg lavede ny forbedret LLS her, manipulerer den så lidt som muligt, så jeg får den så langt ud på pinden, som jeg overhovedet kan. Stikker pinden så lidt ind i, som jeg overhovedet kan. Og inden jeg gjorde det, der strammede jeg op i masken før. Sådan der. Ikke ret meget ind i det. Her. Og lige så snart jeg er kommet igennem, så skal jeg have masken op på pinden, så den får sin størrelse. Og jeg slipper det, der ligger under. Strikker en maske og strammer lidt til, så den der maske bliver strammet. Næste omgang. Og det er her, der sker endnu et magisk trick. Jeg håber, du nyder den her video her, som jeg har filmet live i min pop-up medlemsgruppe. Hvis du vil have resten af tricket med, så skal du jo nå, inden at tidsfristen den udløber. Og lige skynd dig og kom over og blive medlem over i medlemsgruppen, så kan du se den sidste del af tricket. Men hvis du vil høre mere om min almindelige medlemsgruppe, så bare fortsæt med at se den her video her. Og hvis du tænker, medlemsgruppe, hvad er nu det for noget? Bare sluk og se noget andet. Men jeg tænkte, jeg lige ville fortælle jer om de 13 kurser, der allerede ligger derinde. Altså, der kommer 4 nye kurser nu her, når medlemsklub nummer 5 åbner, og de forgangne medlemsklubber, hvor I også får adgang til alle modulerne. Og det ligger i moduler, præcis ligesom her. Og Pernille, hun siger, ja! Ja, der ligger dobbeltstrik. Hvordan man strikker dobbeltstrik. Der er et stort modul, der handler om at rette fejl i strik. Alt muligt forskelligt. Så er der noget om vanter og fingerhandsker. En af udtagninger, det er jo lidt det, I er igennem her, men der ligger den som sådan ligesom en samlet fil, og også med lidt ekstra til. Og så er der rigtig meget om strikkefasthed. Hvad nu, hvis man ikke får den? Hvad nu, hvis man får den? Hvordan får man den? Strikkefastheden er en bitch. Jeg er ked af sproget. Så er der noget om montering. Altså, hvordan syr man sit strik sammen? Hvordan får man flot finish? Der er noget om forskellige kanter på strik. Der er farver og fair isles, det er den, der kommer til at hedde Jacquard 1, fordi vi får nemlig Jacquard øvet. Det er et af de to nye emner, der kommer, for de to første emner er jo sat. Så der kommer noget med Jacquard øvet, blandt andet noget om ind- og udtagninger i forhold til, når man læser et diagram, eller hvis man selv har tegnet sit diagram, hvad skal man så tage højde for? Jacquard for vrangsiden. Og strik baglæns med Jacquard er der også blevet ønsket. Altså, hvordan at man strikker frem og tilbage på pinden, mens man strikker Jacquard. Og Jacquard, det er også det, der også hedder norsk mønsterstrik, tofarvet strik. Men termen over alle termer er Jacquard. Så, men hvad så, hvis man strikker frem og tilbage på pinden, uden at vende, kan man det? Så, ja. Så er der slå op og luk af. Der er noget om sjalskonstruktioner. Det er ikke min bootcamp med sjal og mit store kursus, men det er et mindre kursus om sjalkonstruktioner. Så er der noget om at vælge garn. Altså, hvad skal man tage højde for, når man vælger garn? Der er alle mulige svætterkonstruktioner. Hvad skal man tage højde for? Hvad er værd at vide? Hvad skal man lige prøve af inden? Og der er, hvad hedder det, vævestrik. Så det er det, der er. Og det, der kommer, det er jo så vendepinden ad libitum, alt muligt om vendepinden, hvor vi har fokus på japanske vendepinde og tyske vendepinde. Størst fokus på de tyske. Men hvad bruger man den til? Hvordan formgiver man med dem? Hvordan laver man for eksempel, hvis man har en stor barm? Hvordan? Jacquard, er det samme som fair isles? Præcis, præcis. Jacquard er det samme som fair isles. Eller det er det ikke? Jo, det er det. Men fair isle er en teknik under Jacquard. Det er sådan helt... Fair isle er en særlig teknik, hvor man strikker tofarvet mønsterstrik, men man strikker ud for nogle særlige mønstre, der er skabt på fair isle. Fair, ja, hvad hedder det? De hedder jo ikke Færøerne, vel? Det er fair isle, det er nogle øer ved Sjællandsøerne. Ja, ja, godt. Hvad hedder det? Og hvordan man ligesom får skabt noget mere med de her vendepinde her. Hvordan forbedrer man dem? Der er jo nogle, når man alle ved, når man har strikket, hvad hedder det, vendepinde i nakken her.
og man så skal til at strikke rundt, så er der den der ene maske, der bare er død irriterende. Hvad gør man med den? Hvor det bare ikke bliver pæn. Hvordan får man den pæn? Og hvordan lægger man vendepind ind, hvis der nu ikke er nogen vendepind i den opskrift, og man gerne vil have lidt mere forhøjning i nakken? Eller da jeg var gravid, der tilføjede jeg vendepind over alle mine bluser, og det gør jeg stadigvæk lidt ved maven, for jeg har stadigvæk lidt mave, sådan, så de ligesom ikke bur op. Og det kunne man også gøre ved armene her, hvis man har lidt store arme, så kan man også. Altså i det hele taget, så er vendepind genialt til at give lidt mere rum og lidt mere tredimensionel virke til sit strik. Ja, så nu, det var lige sådan ganske kort om, hvad det er. Og i skrivende stund, der er der omkring 40 pladser tilbage ud af de 250, og kurset har været til salg i 14 dage. Og vi starter i uge 38, så, og der er live allerede der. Onsdag den 16. kl. 20.30, der har vi vores første live-udsendelse. Og det er altid 20.30, og det er altid hver anden onsdag. Der kan ske det, fordi at vi er jo småbørnsfamilie, vi er min mand og jeg. Og der kan ske det, at hvad nu hvis jeg er nødt til at aflyse? Hvad så? Det er tit spørgsmålet. Hvad nu hvis jeg er nødt til at aflyse? Hvis jeg aflyser en gang, så holder vi fast i vores livestreaming, som ligesom er tilrettelagt, og så forlænger vi med en uge. Hvis jeg så er nødt til at aflyse en gang til, så forlænger vi med en uge mere. Så, ja. Så det er på den måde. Hvis der er aflysninger, så sker der simpelthen en forlængelse. Det er 12 ugers kursus, og de sidste to emner, dem bestemmer vi i fællesskab. Så nu synes jeg, og Inge, hun siger, det er altid hyggeligt, at du glæder dig til, vi starter igen. Ja, Inge, jeg glæder mig også. Rigtig mange har været med siden første medlemsklub, jo. Og det her, det er jo som sagt den femte. Og det er mit absolut fedeste kursus, og en rigtig hyggelig gruppe. Så jeg håber, at nogen af jer får lyst til at komme over og være med. Så tusind tak for i dag. Næste gang i live her sammen, det er lørdag kl. 20.